I did. Oh, good. Now get on with your mission. We don't have all day. That plasma storage ain't a promising sign. Don't you guys usually destroy them on site? Ah, smell of face, Devin. God. Oh no, is that a sinning devil? Finn? Oh, det er edderkoppen. Det er edderkoppen. Hej hej! Hasta la vista, baby. Sådan. Så kan vi lige nakke den. Og vi skal... Det er faktisk svært at finde ud af, hvor vi egentlig skal. Jeg skal se. Ej, der er også en sidemission heroppe af. Tror jeg. Mange ting i det her sted her. Så det er bare vigtigt, at vi samler på det. Fordi vi får gavn af det senere hen. Hold op, det var der, vi ikke kunne komme ind før. Åh nej. Nå, kan jeg godt. To fluer i et smæk, det er fandme flot. Shit, der er en... Okay, der er sådan en torrent. Okay, der er sådan en torrent der. Vi venter lige lidt. Hvor? Stille og roligt. Fuck, jeg er ikke hacking device, men... Oh fuck. Så går... Og jeg får træet grøn lidt tør. Jeg ved faktisk ikke, om de kan smadres. Jeg kan ikke engang huske, hvordan den skifter våben. Hvordan? Åh, jeg gik... Åh, der. Hold op.
Sådan. Har vi her. Åbent skud. Der er noget her. Noget vi kan springe. Jeg kan ikke huske. Skal jeg se. Skal vi så. Jeg kan ikke springe den endnu. Vi kan heller komme den vej. Men det har været nemmere, hvis vi kunne springe. Nej, jeg har ikke noget, jeg kan springe. Så vi må tænke andre baner. Jeg tror ikke engang, vi kan komme igennem. Kan vi åbne den her? Hacking device, det har jeg ikke engang. Så, vi skal jo hele vejen udenom igen. You alive or dead in there? Alive. Just checking. Den der. Fik vi sgu lige nogle ting der. Hen.
Hvad? Det her, det er Rule of Survival. Det her, det er Rule of... Skal jeg herop? Så. Der har været bestemt noget at være her. Modstandersbevægelsen. Kigger lige rundt. Jeg ødelægger ikke den der tynde derinde, den der energihaløjse, fordi jeg tror, der kommer sådan en spider crawler, eller hvad det hedder, de der hedge case, tror jeg det hedder. South Division has definitely been here. Ud fra den anden side, ej. Ej, så kan jeg ikke få den. Noget crap. Ej. Nå, så må jeg lige se, om jeg kan... Ej, jeg har da ikke behov for to. Signed by Commander Baron, and it's only from a couple of days ago. Are you there? Yeah? Did you find anyone? Not yet. I'm going to the second spot. Maybe they're there. Whatever. No. Yeah. Hold on to the house. Nå, skal vi tilbage igen, men det, denne gang så tror jeg, at Og der er også sådan nogle tønder. Nej. Nu begynder de at dukke frem, de der spider. Så er der ingen længere henne derhenne. Jeg kan ikke huske om... Jeg kan godt lide at smadre dem.
Der er ikke nogen af de der. Ikke for tæt på, ikke for tæt på, du. Ikke for tæt på. Så. Så unlock en ny skill point. Så. Og der har jeg været. Okay, den der, den tror jeg ikke, jeg lige rører, så længe jeg er så tæt på. Så. Skal vi videre herfra? Det er et tegn på, at jeg ikke har været herfra. Hey, fuckhead. I saw some movement in the factory. Resistance. How's it going? Nah, it looked like a scavenger. We aren't too far from our new hideout. It's the guy who lives there. You know what? I think I'll introduce myself. The least I can do for leaving us all those resources? Shit. I might even give him a thank you card. You keep looking. Oh my god, that's really many here. Jeg tror ikke, jeg behøver at springe den der. Er der spændende her? Nej. Den er for øje på mig. Videre i programmet. Der er ikke
look like? Hvor du har flygt fra? Sådan. Det er en, jeg skal se nu. Så går vi tilbage her til. Oh boy! Lige perfekt. Sådan. Findes noget hemmeligt her? Nej. Kommer vi herhen? No guards. Not a good sign. No. Og nu kan jeg lave larm og plasma-rifle. Plasma-rifle har jeg ikke behov for lige nu, det ved jeg. Let's see.
University Hospital not far from here. They must have moved on to that hospital. All right, I've got everything. What's the status on that factory? Colin? Can you hear me? Colin! Shit. Oh, that's getting hard. Why calling him? Uh-oh. Vi skal finde Colin. Jeg tror, han er væk. Explosives can... Boom. Hold da, okay. Jeg ved, hvad det fører hen til. Jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe, så I kan blive det Wicked Mantis Crew. Og jeg glæder mig virkelig til at komme i gang. Vi skal ind i butikken, eller sådan en factory. Og fortsæt at se, hvad der sker derinde, til vi ses igen. Hej hej.